Velkommen til jul med Johannes og til en rejse gennem tid og juletraditioner. I år skal vi opleve julen, som den var i gamle dage. Kan I huske Johannes og museumsmanden Rune fra Museum Thy? De er sammen med kulturrummet klar til at tage på en tur rundt i Thy for at lære om julen her, hvor vi bor. Hej Johannes. Hej museumsmand Rune. Åh, jeg er så spændt. Skal vi ud til Johan Skjoldborgs hus igen og høre om nisser? Nej, det skal vi ikke. Der var vi ude sidste gang, og det var ret koldt derude. Ja. Men kan du huske, hvad vi hørte om sidste gang? Lidt. Jeg kan i hvert fald huske, at nisserne var nogle hissipropper, og de boede på loftet ude i stallen, og man skulle være gode ved dem. Ja, det skulle man nemlig. Men i dag, der skal vi høre om juletræer. Og nu, der har de fleste vel et juletræ derhjemme til jul. Og ellers så er der et hen i børnehaven eller i skolen måske. Og der står et kæmpestort et nede på torvet. Nede Stortorvet i Thisted, ikke også? Med lys på. Ja. Og vi pynter vores træer med alle mulige slags julepynt. Med en stjerne i toppen og med julekugler og fugle og alt muligt på. Da jeg var på din alder, der havde vi også et juletræ derhjemme i stuen. Men i rigtig gamle dage, der havde man slet ikke sådan et juletræ stående indenfor. Der ville man nok synes, det var noget underligt noget. Hvornår fik man så juletræer indenfor? Ja, det var først for 200 år siden. Der var der en familie over i København, der fandt på, at man skulle have et juletræ stående indenfor. Var det fordi, man ikke havde opfundet træer før? Nej, man havde træer. Træer var opfundet. Men der var faktisk ikke så mange træer lige i Thy. Men ved du hvad? Det tror jeg lige, vi skal på en tur. Så skal jeg nok forklare dig, hvordan det hænger sammen. Så Johannes, nu står vi langt ude i skoven. Det her, det hedder en plantage. Det vil sige, det er nogle træer, der er blevet plantet af mennesker. En masse træer. Hvad var det for nogle mennesker, der plantede alle de træer? Jo, nu skal du høre, Johannes. Det er faktisk en lidt længere historie, så hvis vi starter fra begyndelsen. En gang, så var hele landet dækket af træer. Der var skov over det hele, og så flyttede der nogle mennesker ind. Og menneskene, de ville gerne bo i skoven, og de ville bygge huse, og de ville have marker og køer. Og så begyndte de at fælde træerne, fordi de skulle bruge tømmer til deres huse, og de skulle bruge brænde til deres bål, og de skulle bruge plads til deres marker. Og lige så stille, så forsvandt skoven mere og mere væk. Og til sidst, så blev der helt øde over det hele. Hvornår fældede de alle træerne? Det skete for mange tusind år siden. Og landet i Thy, det så helt bart og vindblæst ud. For 200 år siden, der blæste det ekstra slemt. Og når det blæser meget og bliver ved og ved, så flyver sandet fra stranden ind over markerne. Og så kunne man slet ikke dyrke korn på markerne. Og jeg tror også, at køerne de fik sand i øjnene. Og så måtte folk flytte, for det var simpelthen helt uudholdeligt at være der. Det synes kongen var træls, så han bestemte, at man skulle stoppe alt det blæseri. Kan kongen stoppe vinden? Nej, men man kan stoppe sandet fra at blæse væk. Og det gjorde man ved, at man skulle plante en masse træer og planter oven i sandet, så det ikke flyttede sig mere. Men det krævede en masse folk at gøre det. Det kunne man ikke bare gøre helt alene. Så alle mulige drenge og mænd fra hele Thy skulle tage ud i deres hestevogne og køre herud og plante træer. Og det tog mange år at gøre. Men deres hårde arbejde har så gjort, at vi kan gå rundt herude i sådan en dejlig plantage nu. Det var godt nok sødt af dem, de har plantet alle de juletræer til os. Ja, de her træer, de hedder faktisk grantræer. Men det er de samme træer, som vi bruger til juletræer. Men nu plantede de dem jo ikke, fordi vi skulle bruge juletræer, vel? Det var fordi, vi stadigvæk skulle kunne bo her. Nå ja, men hvor blev alt sandet så af? Jamen ved du hvad? Det ligger faktisk hernede, under alt mosset og grannålene. Nu flytter det sig bare ikke længere. Ah, så nu kan vi både bo her og fælde et juletræ. Ja, bare du ikke fælder dem alle sammen. Og nu tror jeg, vi skal høre en rigtig julehistorie hjemme på biblioteket. Nu skal vi høre historien om et juletræ, der bliver fældet og kommer ind i stuen og bliver pyntet til jul. Hvilket grantræ skal det være?
højt og flot, men til at bære. Et med mange grene på, andre smukt, der selv kan stå. Det skal være mørkegrønt, dufte helt fantastisk skønt. Ej for bredt og ej for smalt, det er juletræet, vi har valgt. Løft dit træ, så højt du kan. Kom og hjælp os alle mand. Bind det fast på bilens tag. Farvel og have en dejlig dag. Når vi kommer hjem igen, skal du bare se, min ven. Her skal træet stå og skinne. Vi må gøre plads herinde. Stammen, den skal rettes til. Du må hjælpe, hvis du vil. Og sæt nu træet i en fod. Er det skævt? Nej, tværtimod. Nu står træet fast og flot. Husk til sidst at vande godt. Og så fra loftet findes pynten frem. Gemt i kasser ligger den. I en pose af papir er et rensdyr med gevir. Alt skal ind i vores stue. Rensdyr, pynt og nissehue. Men vent, det er godt at være flere til at pynte og smukkesere. Inviter blot dine venner. Vi får brug for ekstra hænder. Det var sjovt. Hørte du, det rimede? Ja, jeg hørte det godt. Det lød rigtig hyggeligt. Ja, det er rigtig hyggeligt at gå ud og vælge det helt perfekte juletræ. Men det er også hyggeligt at pynte sit juletræ. Jeg tænkte på, om vi ikke skulle lave noget mere julepynt. Jo, det kan vi godt. Kan vi egentlig ikke lave vores eget juletræ? Du mener sådan af papir? Ligesom ja. Vi lavede en kravle, Johannes, sidste gang? Ja. Jo, det kan vi godt. Og jeg har en skabelon til det. Det kan vi lige klippe, mens vi hører, hvad musikskolen vil spille for os i dag. Ja. Sang har jeg hørt før. Jeg kommer rigtig i julehumør. Det gør jeg også. Og jeg skal lige huske at sige, at alle børnene, der ser med, de kan aflevere deres udklippede juletræer på biblioteket eller i bogbussen, så vi kan få dem hængt op på vores juletræer, så det rigtig kan blive pyntet op til jul. Kan vi også godt hænge mit op på træet? Det kan vi gøre lige om et øjeblik. Vi skal bare lige huske at sige farvel først til alle børnene. Okay, så gør vi det nu. Hej hej. Ja. Hej hej. Så kom vi afsted på rejsen gennem tid og juletraditioner. Når vi holder jul med Johannes, bliver vi endnu klogere på julen, som den var her i Thy i gamle dage. Se med igen i næste uge. Glædelig jul!